det der med, at du kører, det kan være, det var på din ferie, kørte ud i landskabet, vi skulle på udflugt en dag, vi lejede et sommerhus et eller andet sted måske, og så kører vi ud i landskabet. Og vi skulle egentlig et sted hen, og var på vej derhen, opdager du så noget andet, sådan ude i horisonten, du tænker, det der fyrtårn, eller det der et eller andet, eller skiltet mod det der, det kunne godt nok være interessant lige på et tidspunkt at kigge lidt nærmere på. Og sådan har jeg haft det med det her budskab i dag. Jeg kan ikke huske, om det var sidste gang eller sidste gang igen, hvor jeg talte det her, hvor jeg helt sikkert har talt om Guds nåde, hvilket er en af mine favoritbudskaber. Hvilket er en af hjørnestenene i forkyndelsen om Kristus. Og har talt ud fra Efeserbrevet måske, kapitel 4, eller kapitel 3. Jeg tror, vi har det også her. Jeg kan læse det herfra. Sådan har det også været alle sammen. Vores livsliv afspejlet de lidenskaber, der beherskede os. Og vi gjorde alt, hvad lysterne og tankerne lokker os til af natur. Så var vi under Guds vrede og dom. Men Gud er fyldt med barmhjertighed, og i sin store kærlighed gav han os, som en gang var langt borte, muligheden for at komme tæt på igen. Jeg kan huske, da jeg forkyndte det her sidste gang eller forrige gang, så sagde jeg sådan her, stop op ved det der men Gud. Der var en situation. Vi var alle sammen på grund af den rod, vi kom fra, på grund af arvesynden i vores liv, så var vi efterladt et sted, hvor vi var under Guds vrede og dom, punktum. Men så kommer der et men Gud ind. Så i forbindelse med forberedelsen af det her budskab, så tænker jeg, jeg prøver at køre ud i landskabet en gang. Kør tilbage til det her, men Gud i landskabet. For jeg tænkte, der må ligge et eller andet her. For jeg har stødt på det nogle gange. Jeg har stoppet ved det nogle gange. Og jeg har sagt det nogle gange og sagt, her kunne vi egentlig blive, og så bare holde kirke hele dagen på det her. Og så vi går videre i en forkyndelse, for det er jo det, vi er på vej hen. Men jeg tænkte, nu prøver jeg at tage bilen, og så kører jeg tilbage en gang. Og så prøver jeg at se, hvad ligger der egentlig her? Og efter en kort gennemgang af lidt bibelleksikon og lidt slået op i skriften, så opdagede jeg, at mellem 25 og 30 gange, så kommer det her, men Gud ind. Der kommer et men Gud ind, som starten på en helt ny sætning. Det vil naturligvis ikke give mening måske for os at læse alle de skrifter i dag. Det er ikke selv, at vi giver mening i forhold til mit budskab, så vil det blive en lang søndag i hvert fald. Og lige vil kunne jeg godt tænke mig at tage nogle ting, for jeg har et enkelt budskab den her dag. Og der er noget, som har fuldstændig flyttet historien for millioner af mennesker. Det var, der kom et men Gud ind. Det her var situationen, sådan her var det. Vi var alle sammen under Guds vrede og dom. Men Gud. Men Gud, han var fyldt af barmhjertighed. Lad os prøve en gang at starte med at læse i Apostlenes Gerninger. Og kapitel 13. Apostlenes Gerninger 13, 29 og 30. To enkle vers, som vi bare læser lige efter hinanden, men sådan rent hændelsesmæssigt, så var der et tidsrum imellem. Og alle disse profetier, eller da alle disse profetier, således var gået i opfyldelse, så blev han taget ned af korset og lagt i en gravhule. Det var slut. Jeg ved godt, vi læser lige videre her. To sekunder efter, men historisk, så sluttede det her. Inden at der kom et næste vers. Det så ellers lovende ud. Det så ellers ud, som om det kunne være det, som vi længtes efter. Han kunne være blevet i virkeligheden. Vi ved jo på disciplernes reaktion, den her disillusionering over, at nu var det i gang med at skrive et rigtig godt kapitel. Det virker da som, der var ved at ske nogle gode ting, som om, at det var på vej imod en retning, som i hvert fald lignede noget, vi har troet, Gud har sagt gennem generationerne.
Han opfyldte profetierne, men så står der, så blev han taget ned af korset, og så blev han lagt i en gravhule. Slut. Der var også nogen, der tænkte, at han døde, der er en alt for tidlig død, ikke også? Hvorfor er det altid de gode, der dør først? Der var helt sikkert også nogen, der tænkte, det var da godt, vi slap af med ham. Så nu vil vi putte ham op på det kors. Nu fik vi lagt ham ind i den grav. Nu er det slut. Nu kan vi heldigvis trække vejret og sige, den forvirringstid, den tid, hvor vi forsøgte hissen at holde det der nede, det er heldigvis forbi nu. Men jeg er glad for, at selvom der gik noget tid her, vi kan læse lige efter, så siger næste vers, men Gud. Kan du sige, men Gud? Men Gud, han oprejste ham fra de døde. På ting, der konsekvensen af, at der ikke var kommet et men Gud. Har vi nogle gange været der i livet, hvor vi tænkte, nu er der en god udvikling i gang. Nu sker der noget godt. Det er måske i vores eget private liv, eller måske i menighedslivet. Nu ved det, som vi er inde i godt flow. Og så stopper det. Kender du til at blive disillusioneret en gang imellem? Det så ellervæs lånende ud. Det virker som om, vi var i gang med at opfylde nogen af de der visioner, vi har. Så sluttede det bare. Så skal bare punktum ind i stedet for. Men jeg er glad for, at skriften siger, men Gud. Men Gud. Han oprejste ham fra de døde. Konsekvensen af det ikke var sket, ville være total katastrofal. Så har vi ikke haft noget som helst, der lignede kirke i dag. Vi har intet haft af det, som er kristendommens indflydelse på menneskeheden. Hvis ikke der lige var sket det, at der kom to små ord ind i sætningen, som hed, men Gud. Der er rigtig, rigtig mange, os mange herinde i den her formiddag, som har et men Gud til vente. Som har et men Gud til gode. Lad os prøve at læse et bibelvers mere i Romerbrevet, kapitel 6, vers 23. Der står, synd straffes med døden. Og lige for din hjælps skyld, døden her ikke i første hånd en fysisk død, men en adskillelse for liv, en adskillelse for Gud. Men Gud skænker det evige liv gennem Jesus Kristus, vor Herre. Synd straffes med døden. Hvilket jo er fuldstændig fair. Hvilket jo er bare en konsekvens af de handlinger, som vi gør. Men Gud skænker, nogen der skænker noget, de giver det fuldstændig gratis ud. Kender vi til det her, vores handlinger nogle gange tager til sted hen, hvor vi bare rammer sig konsekvenserne af vores egen handling. Vi gør intet andet, end bare ligger, som vi har ret. Det er ikke unfair, det er fuldstændig fair. Mine handlinger, jeg gjorde noget, jeg opførte mig dumt, jeg var en klovn i mit ægteskab, jeg opførte mig dumt på mit arbejde, jeg snød i skat, jeg gjorde et eller andet. Og konsekvensen af de handlinger tog mig et sted hen, hvor jeg ramtes af konsekvensen. Selvom det er sandt, og selvom det er mange af os, os har den historie med os. Og selvom nogen måske i dag sidder og tænker, jamen, det er jo kun færre, Andreas, at jeg ligger her i hullet. Det er kun færre, jeg har det svært, for jeg har jo selv været uden om det. Så behøves det ikke blive enden på historien. For der kunne komme en mandgud ind i stedet for. Synd straffes med døden. Men Gud. Altså Gud ophæver noget her, som har med vores egen, og så konsekvensen af vores egen handlinger at gøre. Men Gud. Det vil sige, selvom det kan være færre, at vi er, hvor vi er, og tænker, det er jo bare sådan, det er, at jeg kunne bare have opført mig bedre, så behøves det ikke blive afslutningen på din historie. Amen.
så behøves det ikke at blive det sidste ord, der er sagt i den sag. Så behøves du ikke ligge der resten af livet og tænke, det er jo bare sådan, det er. Så kan der komme et mandgud ind, og det er i den grad det, der hedder noget. Det er trods min måde at være på. Trods at mine handlinger nogle gange rammer mig selv i nakken, så ændrer det ikke på Gud. Så havde Gud også kalkuleret med, at du var et fjols. Så havde Gud også kalkuleret med, at jeg var et fjols. Og det er nogle gange ikke evnet at leve op til mine egne idealer. Er det nogle gange ikke evnet at bare holde det, jeg selv havde lovet. Og der er ved rammes bagfra af mit eget liv. Jeg ved for mig selv, at nogle gange siger, at det er bare din egen skyld, Andreas. Altså, det er da bare fair, altså. Nu må du lige lave det til regn noget tid her, for du kan da bare forvalte dit liv noget bedre, end det du har gjort. Det der er så skønt, det er, at Gud han ikke handler med os efter fairness, men efter noget. Fordi Bibelen siger, men Gud, trods det er sådan der, men Gud, han skænker liv. Og evigt liv til os alligevel. Lad os prøve at tage et vers om i Gamle Testamentet. I Esajas kapitel 7. Så møder vi en konge, der hedder Amram, som får et voldsomt budskab. Tal til sig ind i en situation. Der står i kapitel 7 og vers 5. Amrams og Israels konger har allieret sig imod dig for at skræmme livet af dig og Judas befolkning. De har til hensigt at bane sig vej til dig og gøre Tabeleas søn til konge i stedet for dig. Men Gud siger, deres planer vil ikke lykkes. Altså budskabet til kongen. Et budskab om, at de her mennesker har allieret sig og på vej imod dig. De har til sinde at afsætte dig for dit kongedømme og gøre en anden til konge i stedet for dig. Jeg elsker det der med, at der står, men Gud, han siger, deres planer vil ikke lykkes. Jeg tror, vi kender det der nogle gange, som mødes ved et eller andet budskab. Et eller andet budskab, vi får. Hold da mærke til omstændigheden, jeg taler til dig. Sker et eller andet. Det ville være, der gik til lægen. Du havde opdaget, der var et eller andet hævning i det ene bryst. Gik til lægen og få at vide, du har desværre cancer i brystet. Og det samme begynder det at tale til dig. Det er slut. Det dør jeg af det her. Og så begynder det at snakke med dig. Det kan også være, at du hører det på jobbet. På grund af en eller anden situation, der er, så skal der fyres 100 mænd. Og det samme begynder det at sige noget til dig. Sige, jeg er en af de sidste ankomne, jeg bliver helt sikkert fyret. Jeg kan huske, at vi boede for en del år siden, stadigvæk boede på Fyn. Og jeg var nede i banken, og det var det på det tidspunkt, hvor jeg havde det svært, og svært med mig selv, og var gået ned med stress, og har ikke alt for meget overskud til sådan at håndtere alt for besværlige situationer. Og jeg var i sådan en forsøg på et bankskifte, som desværre ikke lykkedes. Men den nye bankmand, han sagde til mig, jeg har bare lyst til at sige til dig, du sidder i en flyvemaskine, der er ved at styre det. Du skal meget godt ikke bytte bank. Han sagde, den rente, vi har lige nu, det her var i 2009 eller 10, den rente, vi har nu, vil aldrig blive lavere, end den er. Den vil stige til det dobbelte i løbet af det næste år. Du kommer aldrig til at kunne betale afdragene på dit hus. Du bliver nødt til så hurtigt som muligt at komme ud derfra. Kender du det, der begynder at sige noget til dig? Begynder at tale til dig? Omstændighederne begynder at sige noget til dig. I de situationer, så er det alt afgørende, at de ting, som taler til dig igennem de omstændigheder, de ikke får lov til at stå, uden de bliver modsagt af et andet ord. Uden der er en anden, der får lov til at sige noget. Det var jo sandt, at Israels konge og Amrams konge havde rejst sig imod Juda for at gøre en ende på det. Og egentlig kan det godt være, at de bare sagde, ved du hvad,
konge af Juda. Det er nemmere, du bare sætter dig ned i landet. Opgiv nu bare uden kamp, altså. Erkend nu bare, det var en god tid. Men det er slut nu. Der er ingen grund til at gøre mere. Bøvl ud af det. Slug nu bare pillen og accepter budskabet. Og hvad er jeg glad for, at Gud han valgte også at sige noget ind i situationen. For der står, men Gud han siger. Den engelske siger, but God the master say, it won't happen. Men Gud han siger, deres planer vil ikke lykkes. Og jeg har virkelig bare lyst til at både sige det til mig selv, men også sige det til dig. Hvad er det afgørende, når vi står der i livet? Hvor vi nogle gange rammer sig ting, og der er helt sikkert nogen, der sidder her og er lige der i livet i dag, hvor der er ting omkring det, der sker, som siger noget til dig, som begynder at tale til dig og sige, det her, det er inden på situationen. En af mine børn måske er kommet i dårligt selskab, det kommer til at ende fuldstændig galt. Eller et eller andet sker, hvor man begynder at tænke, det her, det siger noget til dig. I den situation, så er du nødt til at lade en anden stemme begynde at tale, for der er en anden, der gerne vil sige noget til dig, han hedder Gud. Men Gud. Så er det nødt til at lade, men Gud kom ind i situationen og sige, der er en anden, der gerne vil sige noget. Det kan godt være, konge, at de har rejst sig imod dig. Det kan godt være, at de antalsmæssigt er dig langt overlegen, og det måske var nemmere at bare give op uden kamp. Men jeg har lyst til at sige noget til dig, det er, at deres planer kommer ikke til at lykkes. Jeg vil gerne sige til nogen den her dag, de planer, som du oplever lige nu, smides imod dig for din omstændighed eller noget, der sker omkring dig, de planer kommer ikke til at lykkes. To små ord. Så vi let kunne være kørt forbi. Så vi let kunne være kørt udenom i vores sure ude i landskabet. To ord på kun tre bogstaver. Men Gud. To ord, som har forvandlet milliarder af menneskers liv. To ord, som er på vej til at forvandle millioner og millioner af menneskers liv. To små ord, men, og så men Gud. Amen. Jeg ved godt, det er så enkelt budskab. Men mange gange er det der i det enkle, at den allerstørste kraft findes. Det hele starter med et men. Mændet er et fantastisk ord. Mændet kommer jo altid ind som starten på en ny sætning. En eller anden sætning lyder, en eller anden sætning er i gang, så måske allerhelst bare vil der slutte med et stort fedt punktum. Men så kommer mændet ind. Et punkt, som måske bare vil have sagt til dig, det er slut. Det bliver ikke anderledes. Giv nu bare op for alt i verden. Lad det være så naiv og positiv og tro på, at det kan blive bedre. Det er 1000 gange nemmere bare at acceptere situationen. Men mændet, ved du hvad mændet gør? Mændet tvinger sætningen til at åbne sig igen. Mændet tvinger historien til ikke at lukke med et punktum. Mændet tvinger situationen til ikke bare at lukke sig. Ved du hvad mændet gør? Mændet bytter punktummet, også livspunktummerne ud med et komma. Der er altid komma før mænd, er det sandt? Altså, jeg fik 3 i dansk, da jeg gik ud af 10. klasse, så det er ikke, fordi jeg har den store sådan. Men så meget ved jeg da i hvert fald, at før et mænd er der et komma. Så det mændet gør ved sætningen, det er, at mændet bytter punktummet ud med et komma i stedet for. Men Gud. Og på den måde åbner mændet sætningen igen. For en ny drejning. Det var sandt, at vi var døde i vores egen overtrædelse af synder og natur, hvor vi vredens børn, og vi var under Guds dom. Det var sandt. Men der er en sandhed ud over det. Det var ikke bare sandt og så et punktum. Men det er ikke hele sandheden om situationen. Fordi mændet gør noget. Mændet kan skabe en ny drejning i historien. Nogle gange gør vi det selv. Kender du det? At vi selv sætter et punktum.
Fordi det er nemmere. Det er nemmere i situationen nogle gange at sætte punktum. Det er bare sådan, jeg er. I'm so sorry. Jeg siger, jeg er bare sådan der. Der er ikke noget at gøre ved det. Det er bare sådan, jeg er. Jeg bliver bare hissig en gang imellem. Eller jeg ser bare porno en gang imellem. Det er bare sådan, det er. Punktum. Jeg gider ikke at kæmpe mere. Jeg gider ikke at blive skuffet mere. Jeg gider ikke at kæmpe mere. Jeg gider ikke at bede mere. Fordi jeg bare accepterer det, sådan jeg er. Altså. Hvad det er for noget, hvor vi nogle gange selv sætter et punktum i livet? Kender vi til det? Jeg vil ikke række hånden op på mine eksempler, vel? Men kender vi til det der med, at vi sætter et punktum nogle gange, fordi det er nemmere? Fordi det er bare sådan. Det bliver ikke anderledes. Og jeg orker heller ikke at bede mere. Har du hørt det nogensinde? Har du også hørt dig selv sige det nogle gange? Ved du, Andreas, I'm so sorry. Jeg tror, jeg har gået til forbind til dem, der skal gå til forbind for. Altså, jeg tror, jeg har brugt hele min kvote på det der. Jeg har gjort det i alt det rigtige. Jeg har bare sat et punktum, det er bare sådan der. Og det har jeg bare oplevet så meget, meget nemmere. Det er så meget enklere. Men hvad er det fantastisk? At Gud lige der, nogle gange udfordrer os. Og siger, Frank, tør du godt at ophæve det der punktum? Det vil jeg gerne sige for mit eget liv. Det er angstprovokerende at ophæve et punktum. Og sætte komma ind i stedet for, hvis så er det helt åbent igen. Nu har jeg lige vendt mig til det. Nu har jeg lige accepteret det. Nu har jeg lige ligesom accepteret situationen. Det er bare sådan, jeg er. Jeg er single, det kommer jeg til at være hele livet. Jeg kunne rigtig godt tænke mig, at blive gift. Altså. Men det bliver jeg bare aldrig. Punktum. Men vil du gerne have en partner? Ja, selvfølgelig vil jeg da gerne det, men det, sådan som mig får ikke partner. Punktum. Jeg har da virkelig håbet på, at det skal blive bedre. Så langt jeg kunne se, og så langt jeg kender til, og så meget jeg har hørt efter Franks prædiken, så er jeg også ligesom tænkt, det må da blive anderledes for alt i verden. Det er jo det, de siger. Det står jo i bogen. Men det bliver det bare ikke. Punktum. Og så kommer Gud og udfordrer os. Siger Andreas, tør du godt at tage det, mit viskelæder, og så viske det punktum ud? Så vil jeg gerne sige, så sætter det sig lige i maven. Fordi så er hele sætningen åben igen. Så er hele situationen åben igen. Og det er det Gud, han kan. Han kan slette dit punktum. Og så kan han sætte et lille tankestreg, der hedder et komma ind i stedet for. Fordi nogle gange er der kommaer i livet, er det rigtigt? Der er også ting, der er værd at få et punktum. Det er jeg enig med dig, hvis vi skal blive i den der snak. Det er virkelig ting, der bare er punktum, du. Men der er også situationer, hvor vi sætter et punktum, hvor Gud ønskede bare at sætte et komma og sige, men Gud. Det der var Andreas. Kender du historien om Andreas, sådan og sådan og sådan? Det så jeg slående ud, men. Det kunne godt have blevet anderledes. Men der, hvor at vi selv sætter punktum, der ønsker Gud nogle gange bare at sætte et lille opholdskomma-streg. Sig, men Gud. Kan du sige, men Gud? Men Gud. For efter mændet, der kommer Gud. Mændet blev det her håbets ligesom stop. Det er det, der er sket. Når du hører nogen fortælle noget, og der kommer til et men, så lytter du efter, og du tænker, okay, det kan da godt være, det bliver. Du har måske allerede regnet retten af sætningen ud, så kommer der men ind, og tænker, okay, det blev måske anderledes, end det, I havde troet. Og jeg er så glad for, at der står her, at der står ikke, men skæbnet ville det anderledes. Der står heller ikke, men det gik der heldigvis ikke så galt, som vi havde troet. Men der står men. Og så lille ord på tre bogstaver, som er Gud. Og så er jeg så nødt til at lige minde om, hvem det er, vi så snakker om. Fordi det er altså ham, som har skabt hele universet. Det er ham, som har al magten i himlen og på jorden. Det er ham, der elsker dig over alt andet. Og det er ham, som er ekspert i at forandre umulige situationer og gøre dem til muligheder i stedet for. Det er ham, vi taler om. Det er ikke et eller andet tilfældigt. Det er ikke et eller andet, nu må vi hurtigt blive bedre. Og derfor er min opmuntring også til dig den her dag. Og man skal også sige Guds ord til nogen den her dag. Det er uanset, hvordan din livssituation ser ud.
Og uanset hvor lang tid det har været sådan, så kan Gud, altså et men Gud, så kan Gud blive starten på en helt ny sætning. Så kan han blive fortsættelsen på et kapitel, som ellers var lukket. Og jeg har det bare sådan, der er nogen, der har lukket et kapitel. Der er nogen af hende, som har lukket et kapitel. Så det punktum for et kapitel og sagt, det er sådan, det er. Men det er jeg bare lyst til at sige til dig, at ham her Gud, han kan og ønsker ikke alene, at du, eller ikke at du skal sætte punktum, men han kan blive starten på et helt nyt kapitel. Han kan blive fortsættelsen på det kapitel, som vi ellers havde lukket. For det var sådan, det var fra starten af. Det er jo evangeliet i sin kerne. Det var, at menneskeheden var fortabt. At døren til Edens have var lukket. Men Gud, han åbnede den igen. Da Jesus træder ind i historien, der træder der et kæmpe stort men Gud ind i historien. I historien mellem Gud og menneske. Da Jesus træder ind i historien, da Jesus dør på det her kors, så ophæver han samtlige punktummer, som er sat. Åbner alle sætninger igen. Da han åbnede graven og stod ud af den, der fjernede han de punktummer, som var. Satte et komma og gav mulighed for, at der kunne skrives en ny forestillelse på sætningen. Gud tvinger sig aldrig ind på vores liv. Han anklager dig ikke for, at du har sat et punktum. Han ønsker bare at sætte et komma og sige, jeg kan give en mulighed, for at der kan komme et men Gud ind. Det kan også være, andre har sat det punktum. Det kan være, andre er kommet ind og sat et punktum i dit liv. Sagt, du er bare sådan. Lad nu være at drømme om at få den der uddannelse. Det kan du aldrig nogensinde. I vores familie får vi ikke sådan en slags uddannelse. Flyv ikke højere end vingerne bærer. Du er bare dum. Yes. Nogle fødes mindre intelligent end andre. Det er bare sådan, det er. Kender du det, at nogen siger noget til dig, som kan blive definerende punktum ind i dit liv? Jeg ser jo i tusindvis af rådgivningssamtaler med mennesker, og igen har hørt mennesker, som i deres barndom måske hørte en far eller en mor eller en skolelærer sagde noget, som satte et grimt punktum ind i deres liv. Og det er blevet definerende for deres historie selv i voksenlivet. Men hvad er det fantastisk, at Gud der kan komme ind, og så kan han tage sit nådesviskelæder, og så viske det der punktum ud, og så kan han sende et komma ind, så kan blive et men Gud i stedet for. Vi har så mange historier af sådan nogen. Bare i vores kirke i dag. Da jeg forkyndte det her budskab hjemme i vores egen kirke, så tænkte jeg, bare i vores lille kirke der, er der så mange historier, som kan blive en opmuntring for os andre. Lad mig bare læse nogle få historier af menneskers beretninger, hvor et men Gud er blevet en fuldstændig afgørende faktor. Camillas historie er, jeg var så hårdt ramt af stress, jeg måtte sygemelde mig i længere tid. Og jeg havde svært ved blot at overskue min egen hverdag. Men Gud, han rørte ved mig. Helt uventet en aften gav mig en enkelt sætning i en lovsang. Og i det øjeblik, så vidste jeg, at noget var forandret inden i mig, og lyset vendte tilbage igen. Camilla, som arbejder på vores kontor, som blev simpelthen som et lyn fra en klar himmel bare ramt. Efter en længere tid sygdom, så stod hun, og så sang vi den her sang, It is well with my soul.
Og så kom der bare sådan et mandgud ind i hendes tilværelse. Hun bare vidste, nu sker der noget. Og hun gik hjem og skrev på sin Facebook, jeg er blevet helbredt for stress. Og mødte på arbejde bare få dage efter. Ud af det blå, så blev jeg alvorligt syg. Jeg fik konstateret, at jeg havde en meget stor svulst i hjernen. Beskeden fra lægerne var, at jeg inden for overskuelig fremtid vil dø af det. Evas historie. Men Gud, han hørte mine og menighedens bønder, og han helbredte mig og gav livet tilbage igen. I har sikkert læst om Eva i udfordringen, som bare fik den her hjernesvulst og vidste. Lægerne sagde, at det handler ikke om år. Det handler bare om få måneder, så du død. Og Gud, han greb ind. For det er det, han kan. Den sidste historie. Det er, på grund af en barndom i vold og i svigt, så var hadet til min far bare vokset og vokset. Og ingenting kunne ændre på det. Eriks historie. Men Gud, kan du sige, men Gud? Men Gud kom ind i mit liv. Og han hjalp mig til at tilgive min far. Eriksson kom ind igennem vores julehjælp. Som en person, der bare var smadret i livet. På grund af en rigtig, altså hvis man skal bruge lort et sted, så er det et godt tidspunkt at bruge det. Rigtig lorte barndom. Rigtig dårlig barndom. Rigtig elendig barndom. I alt for meget svigt og alt for meget vold og alt for mange tæsk. Kommer ind i vores kirke og egentlig bare skal have julehjælp, men bliver hængende lidt og kommer med i en familiecafé og begynder at komme med til nogle gudstjenester. Og stille og roligt begynder der at ske noget, som gør, at der er noget, der blødgøres. Så det her indætte had kan vi vende til tilgivelse. Det er det budskab, vi taler om i dag. Et enkelt budskab, to enkle ord, men Gud. Men Gud. Jeg kan godt se mig, at vi bare rejser os op sammen. Jeg ved ikke, at det er så enkelt budskab. Men det kan blive starten på en fuldstændig ny begyndelse i vores liv. At der kan komme et men Gud ind. Fordi nogle gange er vi der. Vi er der i livet, hvor vi har lyttet til et skræmmende budskab. Der er nogen måske den her dag, som bare er der, hvor et eller andet har lyttet til dig. Kan du ikke bare gøre det, du øjeblik bare lukker dine øjne? Alle os, som står her, bare luk dine øjne. Og så bare se din himmelske far. Han går måske lige hen til dig. Og så løfter han. Du står måske der med sænket hoved. Så løfter han din hage en lille smule. Og kigger dig lige ind i øjnene, som kun han kan. For det er det, han kan. Bare et øjeblik, bare lad det der bare lige summe ind i dit liv, at han kigger på dig. Og siger, det behøver ikke blive ved med at være sådan der. For vi kan have blevet ramt af konsekvensen af vores egne handlinger. Og stå og tænke, men jeg er jo bare her, fordi jeg kunne bare have. Og ved du hvad, det er fuldstændig rigtigt. Hvilket en sand, men rejsefuld historie. Men det behøver ikke blive resten af historien. Det behøver ikke blive hele sandheden. Fordi han kan sagtens gå ind og sætte et men Gud ind. Kan også være, vi står her, og som jeg sagde før, andre har bare kommet med det der grimme punktum i dit liv. Et definerende punktum ind i din situation. Og måske i dag, når vi har lyttet til det budskab, så har du tænkt, øj, det kunne være, det kunne være anderledes. Så vil jeg bare gerne sige til dig, Bibelen er fyldt med men Gud historie. Og det kan også blive din historie. Kan vi ikke bare gøre det, mens vi står her i afslutningen af mødet? Du ved, at Gud har talt til mig den her formiddag, Andreas. Gud har talt ind i min situation. Gud har bevæget noget med mit hjerte. Der er noget ved det her budskab, som går ind og rører mig. Hør sig bare løft din hånd der, hvor du står. Hør sig kom herfrem bare, der hvor du står, bare løft din hånd.
Far, vi takker dig. For det er sådan, du er. Far, du lader os ikke æde konsekvensen af vores egne handlinger. Men nu kommer ind med din nåde. Jeg takker dig, her for dem, som bare står der og tænker, det er jo bare min egen skyld, det er jo bare udenom selv. Tak, du bare lige nu ophæver det der punktum her. Og siger, at der kan komme en men Gud ind. Ja, der er en konsekvens af det liv, vi lever. Men Gud. Men Gud, men Gud, han skænker noget til dig den her dag. Der er nogen, Gud giver en chance til den her dag, for det er det, han kan. Der er også nogen, måske, der løfter hånden, som siger, Andreas, det er mig, der har det her. Men andre har sat et punktum. En mor, som ikke forstod at elske mig. Forældre, som ikke forstod at være det. Eller en omkring mig, der gjorde noget, som bare satte et eller andet definerende punktum i mit liv. Som lukkede et sætning og en dør, en historie. Far, jeg takker dig lige nu. Så kommer du med den hellige ånd. Og så sletter du det her punktum ud. Wow, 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 wow. Halleluja. Og mens jeg lige siger det, jeg bare oplever sådan en glæde indeni, at Gud bare lige kommer. Det er altså det her punkt, som har været der mere end 30 år, det har defineret dit liv. Så ophæver han bare det der punkt. Og det kan også nogle gange virke næsten skræmmende, angstprovokerende. Fordi det er jo den, jeg er, Andreas. Hvem er jeg så, hvis jeg ikke er defineret af det? For jeg bare takker dig, for der er nogen, som fra starten af 2019, bare den her første søndag, skal få lov til at opleve, at du på grund af den, du er, åbner sætningen igen. Det var løgn. Det var ikke rigtigt. Jeg har lyst til at sige til dig, at det, der blev sagt til dig, var ikke sandt. Jeg ved godt, det blev din sandhed. Jeg ved godt, det blev din definition. Men det var ikke sandt. Far, jeg bare takker dig. Takker dig, vi lige nu bare kan tage imod for dig. Bare der, hvor du står nu, bare løft en hænder og bare tage imod for Gud. Og jeg tilbeder dig. Tilbeder dig, her. Come on, come on, come on, Gud. Priser dig. Priser dig. Jesu navn. Wow. Priser dig, Herre.